Inde på stranden ved Anneberg ligger en tonstung sten, men det har den ikke gjort ret længe. Sidst på vinteren 2026 blev den nemlig skubbet op på land af isen ude fra Nykøbing Bugt. Hvorfor er det sensationelt? Det er det først og fremmest, fordi det er et usædvanligt naturfænomen, men også fordi det giver et unikt nutidigt indblik i, hvad der skete i istiden for over 10.000 år siden. Dengang blev stenen, der er en gnejs, revet løs fra et fjeld i Mellemskandinavien og transporteret af isstrømme til Danmark. Her blev den liggende i Nykøbing Bugt, da gletsjerisen smeltede. Stenen har ligget i bugten i årtusinder. Man kan faktisk se den på luftfotos. Den befandt sig på lavt vand ca. 40 meter fra strandkanten. Men så kom isen. Ikke gletsjeris denne gang, men is, der blev dannet i bugten efter uger med frostvejr. Under påvirkning af vind og strøm blev isen presset sammen, og den begyndte at flytte sig med så stor kraft, at selv en sten på 2-3 ton kunne bringes i bevægelse. Efterfølgende har man kunne se de her striber under vandet. Det er spor efter den tunge sten, der er blevet skubbet. Og heromme, på den side af stenen, der vender ind mod land, er der ophobet strandsand. Det er et andet fænomen, man kender fra istiden, altså det med, at når isen presser løst materiale fremad, så vil der ligge noget af det tilbage, efter at isen er forsvundet. I geologien taler man om randmoræne. De bakker og de sten, vi ser i nutidens danske landskab, er et produkt af ismassernes fremmarch og retræte. Og det er da fascinerende, at man i 2026 har kunne se det samme ske igen, også selvom det bare er i miniformat.